Så er vi på Helsingør station. Vi skal med lokalbanen mod Gilleleje. Det er lidt overskyet i dag. Vi skal på den tredje og sidste del af Nordkyststien fra Gilleleje til Helsingør. Jeg håber, det bliver rigtig godt. Lad os komme afsted. Så er vi tilbage på stien. Nu er vi kommet ud på den her hovedvej på vej til Dronningmølle. Der er lidt meget trafik herude, så jeg håber, vi snart skal ind i en skov eller langs vandet herude. Allerede kort efter blev mit ønske opfyldt. Vandringen langs vandet mellem Dronningmølle og Hornbæk var fantastisk smuk. Vi er gået forbi Hornbæk og kommet ind i den her skov mellem Hornbæk og Helsingør. Det er den sidste strækning, men der er stadigvæk 13 km tilbage, så vi er overhovedet ikke i mål. Det bløde terræn i skoven var godt for fødderne. Vi er kommet til en by, der hedder Hellebæk, og den er cirka midt imellem Hornbæk og Helsingør. Så vi har stadigvæk en del vej tilbage. Vi er ved at blive lidt trætte i fødderne, men det skal nok gå. Og pludselig kom der et klassisk veterantog kørende forbi. Den kan ikke lide dig, Mikkel. Det er ikke sådan en anden hest. Lige uden for Helsingør ligger søerne Kårdam og Hvidlykkedam. Så skinner solen igen, og så får Jakob og Andreas øje på noget interessant. Prøv at se. Den var helt lilla. De fleste var i højt humør, men nu begyndte den lange vandring også rigtig at trække tænder ud. Vi er ved at være ved slutningen af ruten her, og det var alt for os her fra Nordkyststien. Det var en rigtig flot rute langs vandet her i Nordsjælland. Jeg håber, I var glade for at se med, og vi ses i den næste video. Så får vi en is.